Hej YouTube og velkommen til det her CSGO her, og vi bliver kaldt Random Gameplays. Det her det er vores første video i CSGO, og vi har Emil med, hvilket også er med omkring. Vi kan sige hej. Yep. Så er der kraft hjemme i CSGO. Og jeg har glemt at købe våben, så jeg skal lige tilbage igen. Det er smart. Jamen, fordi jeg bliver fucking selvoptaget af recordingen. Okay, ved du hvad? Vi tager sgu bare den der. Jeg kunne have købt AV, men jeg vil også gerne spare lidt. Men ja. This is the first video. Nå jo, vi skulle da ikke engelsk kanal, det skulle da rigtigt. Er der ikke nogen, der har droppet en AV eller sådan noget? Jeg bruger for hende. Jo, der var en AV her, tror jeg. Nej, det er Eko. Jeg vil også bare hellere have Eko. Jeg har nakket, jeg har fået bum. Ej, jeg fik... Jeg vil ikke Mathias. Det sidder bare fordi, men jeg fik en til. Jeg skrev mig gennem dør, det er selvfølgelig at se, hvad du siger. Nej, okay, det gik så godt der, men jeg skrev om 72. Men Okay, han er færdig. Jamen, jeg vil lige se din vej, der strække ud. Du kigger på Emil, fordi han skal også være en del af kanalen. Emil er dårlig. Mikkel, lad være med at prøve at spille smart for recordings. Det gør jeg ikke. Jeg har Prøv at wallbang, man. skud. Prøv så Emil, Emil, han er færdig desværre. Emil, åh, 3 skud. Emil, det er næsten dig. Du har 3 skud. Knife! Hvis du missede det, ikke? Han missede også. Vi var enige om det var 5 minutter vi skulle op til, ikke? Ja. Emil. Så må vi lave parter af den her casual, okay? Emil. Jeg er god med AK nu. Jeg er lært at skyde små skud. Med små skud, okay, right. Han er inde i A. Han kommer nu. Okay, han så der gjorde, han har set det. Hej Emil. Jeg ser jo Mathias. Ej, det var for mig sagt. Kom nu. Skid dem lige ud, man. Kom så. Hvis jeg nakker dem begge to, ikke til grine. Jeg er 18 sekunder. Jeg kan ikke noget, det er noget nakker på jo. Ej, jeg fik ikke lagt. Jeg fik ikke engang noget patten på dem. Hvad skete der der? For en Peter Flytter, han tog din gunbang hjem. Hold kæft, det er en idiot. Fordi at du har de der Psycho Asimov guns der. Nu får du alle de guns der igen. Det kan du sådan sige. Det kan jeg fortælle dig, at du vinder giveaways og laver trade. Hvordan vandt du? Har du vundet en giveaway? Ja, jeg har vundet min, den der han tog op. M4A4 giveaway. Okay. Det er så også den første jeg vandt, det synes jeg er virkelig fedt. Hvad? Var det ikke? Hvad? Der er ikke nogen op på silo. Jeg ved, der er en der om her. Der er næsten ikke nogen udenfor. Er der en op på silo, så kan jeg godt smage. Nej, der er ikke nogen op på silo. Det kunne jeg godt, der står. Okay, der er ingen nade der, så det var også okay. Der er en, jeg kom. Nej, ikke gå med. Gå udenom. Nej. Der er en med en Echo. Det sagde du skulle hjælpe mig, men du kan ikke komme med. Ja, det er der en. Skal jeg lige ghost. Okay, der er en. Han er der, han går frem nu med håndgun. Olie. Okay, jeg har ikke spillet altså. Går han væk til mig? Der døde han. Har jeg oppe på CC nu? De går ind i midten, Hallo, jeg er oppe på CC. Okay. Emil. Okay, de står bare i A og kan ikke gå ind. Der, han er der. Og der er 3 GG. Har han en godt? Jeg har fandme ikke spillet han. Det er han den eneste. Jeg ser på ham. Du kan godt gå frem nu. Og nu går han ned, han går ind i... Han kommer fra siden, nej, han er ikke op længere, han kommer hoppet ned til dig. Han kommer fra A indgang. Nej, der, sådan der.
Det er en, han er af. Han går om bagved. Prøv at tænke, hvis jeg ramte det op. Han går der, hvor du flykkede ham den anden, tror jeg. Nej, han stopper den der. Og den sidste anden der, hvor du flykkede. Eller der, hvor... Jeg har 17 HP. Du kan sagtens defuse. Kig til venstre. Der. Right. Jeg vil ikke have den. Jeg vil. Skal vi sige, det var første part? Ja. Tusind tak fordi I så med. Like og subscribe for mere. Og det ses vi næste video.